Bevægelighedstræning kan både være i form af grundig opvarmning eller statisk udstrækning, typisk efter træning. I videoen ses først et eksempel på, hvordan inderlår kan strækkes ud efter træning. Herefter ses et eksempel på, hvordan hoftebøjer kan strækkes ud. Først gennem en statisk udstrækning, derefter gennem lunges, hvor der lægges pres på det forreste af låret, og til sidst benyttes en bænk for at gøre strækket endnu større. Sidste øvelser har fokus på bevægelighed omkring baller og inderlår ved henholdsvis at åbne op og lukke sammen i hoften.